Når du skal strikke masker op rundt langs kanten i en hals, så kan det være meget lettere at gøre det, inden du syr blusen sammen, hvis det er en bluse, der skal sy sammen. Så kan du nøjes med lige at sy skuldersømmen sammen, hvis der er en skuldersøm at sy sammen. I det her tilfælde, på denne her bluse, er der have strikket ryg og forstyk i et stykke, og så skal jeg have samlet op til hals, og efterfølgende, så skal jeg have syet blusen sammen. Så se med her, hvordan jeg lige får samlet masker op, og får gjort klar til at strikke min halskant. Her der har jeg halskanten på min bluse, og det her det er forstykket. Og heromme ved forstykket, der har sådan en snor hængende. Og den kunne man jo godt have været tilbøjelig til ikke at bryde, og så begynde at samle masker op her. Jeg lader den hænge, og hæfter den senere. Og så begynder jeg at samle masker op her omme i nakken. Og jeg begynder ved der, hvor jeg ligesom har noget naturligt, der begynder. Jeg har for eksempel de her to indtagninger her, hvor jeg kunne begynde, eller jeg kunne begynde midt bag. Jeg vælger jo nok her, fordi jeg strammer op for rettiden af, så tror jeg, at jeg vil starte med at hente mine masker lige her. Det ser sådan naturligt fint ud på det her stykke strik. For at sikre mig, at jeg har en god trådspænding, når jeg skal til at strikke masker op, og også for at sikre mig, at jeg har nok at hæfte ende med, så kan jeg godt lide at tage min lange finger på højre hånd, og jeg samler op fra højre mod venstre. Så kan jeg godt lide lige at vikle sådan en 4-5 gange, der 2, 3, 4, 5. Så ved jeg, på grund af den erfaring, jeg har med at hæfte ender, at her der har jeg nok til at hæfte med. Sådan der. Og nu er jeg så klar til at gå i gang. Og til at starte med, så besluttede jeg mig for at starte lige her. Så har jeg en række masker her, jeg skal samle op i. Og når jeg samler op i maskebredden, så er det maske for maske. Så her der, se, der er en maske der, men det er for langt inden, så jeg skal herud og samle op. Så jeg stikker ind i her, eller jeg strikker masker op. Sådan der. Så kunne man godt forestille sig, at man skulle ind i det her hul nu, men det er mellem maskerne. Den næste maske, jeg har, den har jeg her. Og igen, kunne man godt have bøjelighed til at gå ind her, men det er mellem maskerne. Der kan man også se her, prøv at se. Her, der peger buen ligesom nedad. Herover, der peger buen opad, og så ved jeg, at altså, der er sådan, ligesom en hel maske her. Det er her, jeg skal stikke ind. Sådan der. Og her. Og her. Sådan der. Så når jeg herover, så kan man igen se, hvad skal jeg gøre nu? Hvor har jeg en maske? Og lige så snart jeg sådan ligesom får identificeret den første maske, jeg kan finde, faktisk den her, det var den, der var tydeligst for mig, så ved jeg, så fortsætter jeg bare lige op langs kolonnen her, og kommer op, og så langt ud, som jeg kan komme, uden at komme helt ud. Jeg skal ikke ud og samle op i det her ude. Det bliver ikke godt. Men altså i aflukningen, den skal man ikke samle op i. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Og her, det er jo maske for maske for maske her om i nakken. Indtil da jeg begynder at have noget, hvor jeg har lukket af i pindehøjden, og det får jeg snart. Sådan. Og det er en god idé at lukke hele sin hals af. Det kunne godt være, at der var nogle masker, man kunne lade stå åben i nakken. Men ved at du lukker maskerne af, så skaber du noget stabilitet til din halskant, sådan så den ikke trækker sig og bliver for stor. Så jeg foretrækker altid at lukke min halskant af, og så strikke masker op og strikke en halskant på efterfølgende. Det har jeg ikke altid gjort, men med erfaring, der bliver man klogere. Sådan der. Så skal vi herind igen, for nu kan jeg være i tvivl om, er det her eller er det her? Men prøv at se her, der har jeg jo helt tydeligt mine masker. Så det er her, jeg stikker ind. Sådan der.
Så stikker jeg ind her. Og her. Og her. Og her. Og nu begynder der at ske noget nyt. Det nye, der sker, det er, at jeg skal til at arbejde. Jeg har arbejdet i maskebredden, og nu skal jeg til at arbejde i pindehøjden. Og hvis du lægger mærke til her, så har jeg ikke nogen kantmasker. Jeg har altså ikke løftet en maske løs af i begyndelsen af pinden, for det skal være nemt at samle op. Fordi det kan godt være, at det gør det nemt at samle maske op eller strikke maske op, men det gør det ikke særlig kønt. Så når jeg har sådan noget helt almindeligt glatstrik som her, så strikker jeg bare helt alle masker på retsiden ret, og alle masker på vrangsiden vrang, uden at løfte noget som helst løs af nogen steder. Nu går jeg herover til, og som udgangspunkt, der er der sådan lidt en tommelfingerregel, der siger, at man får hver fire pinde samler tre masker op. Og det er ikke altid det rigtigt, fordi det kommer jo an på din strikkefasthed. Hvor mange du skal samle op. Men vi gør det sådan her nu, at for hver fire masker samler jeg tre, eller for hver fire pinde samler jeg tre masker op. Så prøv at se her. Jeg har min første her, og jeg er under begge ben. En. Går jeg ned den næste her. To. Og tre. Og læg mærke til, jeg er altså så, jeg arbejder så langt ud i kanten, jeg kan komme. Se, så springer vi denne her over, så går vi ind i den næste her. En. To. Tre. Sådan der. Springer den der over, går ind i den næste. En. To og tre. Springer den næste over og siger en, to og tre. Sådan der. Og prøv at se her, hvor fint det bliver hen her. Det er så vigtigt, at den her kant her, den bliver fuldt. At man ikke lige pludselig kommer til at gå en tand længere ind. Så det er altså vigtigt, at du sidder ved et bord, at du har godt lys, når du laver det her, og relativt spidse strikkepinde. Det nytter ikke noget at have en alt for stump strikkepinde, for så bliver det svært. Sådan der. Vi skulle springe en over nu. Så vi siger, en, to, tre. Sådan der. Spring ind over. En. To. Og. Tre. Sådan. Og jeg sørger for indimellem lige at få strammet lidt op på min maske. Det kan du se her, der har jeg ikke lige fået strammet ordentligt op. Så må jeg lige se nu her, kan jeg stramme det ordentligt op? Ej, det kan jeg ikke. Jeg må nok lige hive lidt i det her. Sådan der. Nu tror jeg, jeg kan stramme den. Sådan. Fordi det skal ikke ligge her at være for løs på pinden. Det kan også være en fordel at bruge en pind, der er tyndere, end den du i virkeligheden skulle strikke rundt på nu. Så du bruger en, der er nummer tyndere, hvis det er. Sådan, så du får samlet maskerne godt stramt op her til at starte med. De skal i hvert fald ikke være for løse. Så skal jeg springe en over. Så går jeg herned igen og siger. En. To. Tre. Og nu synes jeg lidt, jeg har på fornemmelsen i mine fingre, at der snart sker noget igen. Jeg kan mærke det her over med venstre hånd. Drejer jeg lige lidt på det her. Har der et stykke tid til endnu. Det her, det er en dyb halsudskæring, og jeg har jo taget mine udtagninger, de ligger her inden. De ligger altså ikke helt ude i kanten, så jeg støder ikke ind i en indtagning eller udtagning. Men på et tidspunkt, så har jeg slået nogle masker op i forlængelse, og så skal der ske lidt noget andet. Jeg springer en maske over og siger en, to, tre og strammer lidt op.
Sådan der. Prøv at lægge mærke til, hvordan jeg med venstre hånd hele tiden som drejer min kant ud af. Jeg holder med min kant og får den drejet ud, så jeg kan samle masker op. Lad os strikke dem op. Jeg bytter hele tiden om på at samle op og strikke op. Jeg strikker masker op lige nu, for jeg strikker ind igennem mit garn her. Hvis jeg skulle samle masker op, så havde jeg ikke min tråd med. Så ville jeg bare ligesom gå ind og hente og sætte op på pinden og strikke. Og det kan man også gøre. Det er ikke en metode, jeg selv anvender så tit, men det ved jeg, der er mange, der gør. Og der er ikke noget med, at den ene er bedre end den anden. Det kommer ind på, hvad man skal bruge den til. Så jeg har strikket den her maske, skal jeg springe den der over. Så jeg skal herind nu. 1. 2. 3. Der var jeg lige ved at strikke ind i noget forkert. Man kan næsten mærke det nogle gange. Og jeg kigger også lige her. Har jeg fået samlet pænt op? Ja, det har jeg. Hvis jeg nu opdagede noget her, der ikke var så pænt, så hiver jeg det simpelthen lige. Så hiver jeg simpelthen lige ud, og så starter jeg lige igen. Se, nu kom, I kan se hernede, jeg kommer til det nu her lige om lidt. Så jeg skal springe en over, og så siger jeg. 1. 2. 3. Springe en over. 1. 2. og 3. Jeg kan lige nå at tage den, inden jeg går ud i det her. Så skal vi se, den er her. Sådan. Nu har jeg også slået nogen. Det er en op fra af og ned hals. Nu har jeg slået masker op i forlængelse af arbejde. Så nu skal jeg igen til at arbejde i maskebredden. Så prøv at se her. Jeg har min første maske. Den ligger lige her. Det er den der. Jeg kunne godt være tilbøjelig til, at gerne vil samle op ude i det her, men kan så se, hvad der sker? Så får jeg ligesom denne her dudelut med. Det er jeg jo ikke interesseret i. Og det sidste, jeg har samlet op, det her. Så jeg går lige herned. Og så ser jeg lige, når jeg har stukket ind i den her maske her, så ser jeg, hvad sker der så her? Der er lidt af et gap her, synes jeg. Jeg synes, det her det er et for stort gap. Så nu ser jeg lige her. Jeg havde en maske der. Så har jeg en maske her. Det er masken, den ligger lige ved siden af det her. Så det prøver jeg lige. Og så ser jeg lige, hvad der sker her. Hvis jeg snupper den næste maske. Og jeg skal være sikker på, at det er en maske. Det her. Shit. Så ser vi lige igen, hvordan ser det så ud. Det ser meget bedre ud. Sådan der. Godt. Så er det jo maske for maske igen. Og hvis man bliver lidt i tvivl, og det kan man meget, meget let blive, og særligt hvis man sidder og hiver i det, for prøv at se her, jo mere jeg hiver i det, jo sværere er det ligesom at få identificeret de her masker her, så lad det bare lige ligge, så det lige kan slappe lidt af, så kan jeg se, at jeg har en maske der, men det har jeg også her. Så jeg stikker ind i den her maske her, og så havde jeg en maske her. Shup. Og nu har jeg så strikket frem og tilbage, og så har jeg fået en ny maske hernede. Jeg kan se, den ligger helt hernede. Så går jeg hernede og stikker ind. Og har jeg den næste maske, den har jeg her. Og den næste maske, den har jeg her. Sådan der. Og så har jeg... Her der har jeg min snor, der hænger fra før. Men har jeg noget maskeværk her? Nu kigger vi lige. Ja, det har jeg da. Lige her. Sådan. Og shit. Kom jeg igennem det hele her? Der ser det ud, som om jeg kom lidt forkert ind i noget. Så jeg gør det lige igen her. Sådan der. Godt. Nu har jeg strikket ind her. Og så har jeg en maske her. Det betyder, at jeg har også en maske her. Jeg synes, det var svært lige at finde den. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Se her, der er ligesom noget, der ligger og krøller lidt.
Så skal jeg lige se, hvor skal jeg så ind hen. Jeg skal i hvert fald ikke... det der krølleværk der, det skal helst gerne blive om på vrangsiden. Så nu ser jeg lige, er det det? Ej, jeg kan godt se her, hvis jeg hiver lidt ned i masken, så ser det sgu lidt træls ud. Sådan der. Så hiver jeg lidt ud i det, og så forsvandt det op i aflukningen. Eller opslaget har det jo været. Her der er det igen. Så skal vi lige ind under det. Det er vigtigt, at man gider at gøre sig den ulejlighed og tage sig lidt tid med sin halskant. Fordi at, det bliver du bare gladest for i længden, at den er pæn. Sådan her. Og sådan her. Og skal man nu strikke en ribkant, så har man jo kanten her bagefter, man kan sy den ned i. Eller man kan lave en italiensk aflukning, eller en almindelig aflukning. Og hvad man nu ellers kunne finde på. Jeg laver en rullekant på den her sweater. Det betyder, at jeg altså bare laver en glat strikket kant, der skal rulle. Sådan der. Sådan der. Nu begynder der at ske noget igen, kan du se. Nu er jeg her rundt fra den anden side af. Det er det verdens længste strikmaske op i halsen video, der findes på YouTube. Sådan der. Godt. Det har været et ønske fra flere af mine faste seere. At se sådan en strikmasker op i halsen video hele vejen rundt, uden noget spolen frem og uden noget spole tilbage. Prøv at se her, så har jeg min mellemmasken her, og så har jeg min maske her, og jeg skal altså helt herop, inden jeg har den. Og så prøv at se, så har jeg fanget det her herinde på vrangsiden. Skal vi se her, nu er jeg i tvivl. Uha, nu skal vi til at opad igen her. Langs kanten. Så jeg går herud, og så siger jeg 1, 2, 3. Og så skal jeg springe en over, og så siger jeg 1. Ah, der kommer jeg ind i noget. 1. 2, 3. Og nu vil jeg lige sikre mig, for jeg får ikke rigtig set ordentligt på det, at min kant er pæn. Og det synes jeg ikke. Godt se, der sker ligesom et eller andet her, der bare ikke er særlig pænt. Det er som om, at det var lidt for tidligt, jeg gik i gang med det. Så jeg smider lige de der masker. Og de her, og den her. Det er som om, at I skal en tand længere hen. Så den her, den var god nok. Jeg strikker ind i den der maske der. Godt. Og skal jeg lige se her igen. Det herovre, det er en maske. Og det er det her også. Og der var en taget herude, at jeg gerne ville køre den. Og jeg tror, jeg kommer til at køre den herinde. Så nu ser vi lige her. Prøver vi igen. 1, 2. Og 3. Godt. Spring over. 1, 2. Og 3. Meget pænere. Så var det jo spring over. 1, 2. Og 3. Bummelum. Yes. En. To. Og 3. Sådan der. Spring over. 1, 2. Og 3. Og følger jeg min kant? Det gør jeg. Spring over. En.
2. Nu kan jeg lige prøve her, lige om lidt, så travler vi den op. Så prøv lige at se, hvad sker der nu, hvis jeg nu kommer til at gå en tand ind. Jeg går lidt ind her nu og samler op. 1, 2. Og så rykker jeg ud igen. 3. Det var, hvis jeg sad i sofaen og så Game of Thrones, så kunne det her godt ske i halvmørke. Sådan der. Prøv at se her. Jeg kan allerede se her, der sker ligesom et eller andet mærkeligt lige pludselig, ikke? Så nu skal jeg lige have i her. Det var 6 masker, jeg tog op. Så bare lige ud med dem her. Bum, bum, bum. Sådan der. Yes. 1, 2 og 3. Godt. Spring over. 1, 2 og 3. Så skal vi springe lidt over igen. Jeg kan mærke, at jeg er ved at være rundt, for jeg har sådan en pin her, der hænger. Kommer jeg ud af kameraet deroppe, beklager jeg. Jeg skulle springe ind over. Og være helt ud i kanten. 1, 2, 3. En, to, tre. En, to. Det er min pind, jeg er i kompolage med herover nu. Og også tråden her fra før. Og spring en over og en, og så er jeg ligesom her ved omgangsstart. Der er ikke mere at samle op i eller strikke op i. Sådan her. Nu er jeg så nået hele vejen rundt, og så skal jeg bare i gang med at strikke. Så det var jo super super let, og uanset hvad du skal strikke nu, så strikker du bare den type hals, der står i opskriften. Når du uden problemer kan samle masker op rundt i halsen på en sweater, så kan det godt være, at du sidder og tænker, at det er fint nok, men hvad nu det der med at få den syet sammen? Det synes jeg er lidt svært. Så har jeg faktisk et online kursus, som du kan købe ret billigt, og det har jeg linket til her under videoen. Så monterings-ABC, det skal du ikke gå glip. Nu har vi strikket masker op rundt langs på den her trøje her, men det kunne sagtens være, at der i opskriften på den trøje, du sidder og strikker, står, at du skal strikke 82 masker op. Eller 744, det står der nok ikke. Og så er det jo selvfølgelig det masketal, du skal ende på. Og så selvom du sidder sådan ligesom og ser og strikker op for hver tredje maske, og så springer en over på stykket, hvor det er lige her. Det kan godt være, at du ikke skal det. Det kan også sagtens være, at du skal strikke 2 masker op og springe en over. Eller strikke 4 masker op og strikke en over og springe en over. Og det kan også være, at du ikke lige lander sådan 100% på. Det kan være, at du er 4 masker fra, eller har 4 masker for meget. Så det du gør på den første omgang, at du strikker masker rundt, det er, at du enten lige sådan jævnt fordelt får taget 4 masker ud, eller taget 4 masker ind. Hvis den nu er skæv på mere end 10 masker, så synes jeg jo, det er værd at prøve at samle masker op en gang til, og så ligesom slutte sig for, hvor kan man ligesom gøre lidt. Man skal ikke gøre noget på de stykker, hvor det er ligesom, at det er maske for maske. Der, hvor man må ind og hente lidt, det er på de der lidt lige stykker her. For hvis man ind og hente på de her stykker, hvor det er maske for maske, så kommer man til ligesom at se på en eller anden måde, at se skævvredet ud. Så er det bedre på omgang efter ligesom at få justeret sit masketal. Jeg håber, at du er blevet lidt klogere på det her med at tage masker op i kanten, og hvorfor at det kan være en god idé at lukke alle masker af, inden at du ligesom sætter i gang med at strikke masker op. For det er jo fordi, at det giver noget stabilitet at få lukket de her masker af. Og det kan også være, at du har slået masker op, du strikker op fra jer ned, og du har slået masker op, og du har fået taget ud og slået masker op og samlet og strikker rundt, så du ligesom får en dybere udskæring. Og så skal der jo samles masker op, så er man jo ikke startet med en rib. Det har man nogle gange, men ikke altid. Det kan også være, at du laver en V-hals, så stadigvæk på præcis samme måde, du samler masker op. Rigtig, rigtig god strikkelyst. Glem ikke at give den her video her en tommel op. Og
Hvis du gerne vil have besked om hver gang, at jeg udgiver en ny video, så kan du trykke på den lille klokke, og du kan også gå ind og abonnere på den her kanal her. Det vil jeg også sætte stor pris på. Det betyder noget for mig i det lille YouTube-regnskab om at nå så langt ud til strikkefolket som overhovedet muligt. Så jeg sætter stor pris på det. Vi strikkes ved på næste fredag. Hej hej.